Jamen, jeg flyttede herud i 2005, cirka. Jeg kendte området i forvejen. Jeg var ret fascineret af det. Jeg havde tænkt, at jeg skulle bo herude en gang. Og så fandt jeg jo sammen med Kirsten. Og så flyttede vi herud i 2005. Og der var ikke nogen, der kørte mountainbike herude. Og der var ikke nogen mountainbikespor. Og rigtig mange gode stier og en fantastisk natur. Og det må have været i 2006, der spurgte Naturstyrelsen, om jeg kunne tænke mig at være med til at bygge et mountainbikespor herude. Og jeg tog opgaven ret seriøst, også fordi de mente, at det skulle være et af Danmarks mest tekniske spor. De siger lidt, det er sjovt, de godt nok ikke har det på skrift nogen steder, men jeg kan huske, de sagde det. Og så gik jeg og byggede. I 2006, 7, 8, 9 var vi nået hele vejen rundt og havde det fået markeret. I mellemtiden var jeg blevet ansat på feriecenter Slette Strand. Der var ikke rigtig nogen kommercielle perspektiver i det. I starten, da jeg gik der og brugte en masse timer på at bygge herude. Der var ikke noget med at poste på Facebook og Instagram, hvis det overhovedet var der på det tidspunkt, om at jeg byggede spor. Det var faktisk den her helt klassiske tanke, no dig, no ride. Den blev tit brugt lidt, tolket lidt negativt, men her det var jo sådan lidt, der var ikke noget at køre mountainbike på, hvis ikke jeg byggede det. Og der var en masse andre stier, men jeg kunne godt tænke på nogle mere mountainbike-agtige stier. Og der var ikke nogen kommercielle idéer med det her, men folk kunne lide sporene og begyndte at komme for at køre mountainbike herude. Omkring 2009, og det blev lidt vildere i 10 og lidt vildere i 11, og vi tænkte, det er da godt nok helt vildt det her. Nu har vi nok nået en top. Det er svært at sige, hvor den der top den er henne. Det er jo blevet en fantastisk bredde sport nu. Jeg startede med at undervise som en del af min levevej i 2009 i regi af feriecentret, og det har egentlig været min levevej siden da. Og så tror jeg, det her med at bygge spor, det har været... Det er vigtigt at blive ved med at gøre for mig, hvis jeg skal bruge området kommercielt, at jeg også laver noget, som kommer alle mulige andre til gode. Jeg synes, det er fedt at gå og bygge. Nu står vi her på Bjørnebakken i et switchback, som mange godt kan finde lidt udfordrende. Og jeg bruger det her selvfølgelig meget til at undervise på. Jeg sørger for, at det bliver ved med at være okay at køre. Rigtig mange har glæde af det, så der er egentlig mange, der har glæde af, at det her det er egentlig også et arbejde for mig. Jeg kan godt lide, når jeg bygger spor, at de kan køres på alle mulige typer af mountainbikes eller cykelcrosscykel for en sags skyld, så man kan tage den enkelte sti, og så kan man have en rigtig god oplevelse på en XC super let pimpet hardtail med fast sadepind og det hele, og man kan også tage en Santa Cruz Nomad med her, som er en ordentlig stor enduroslæde, som kan tage nogle rigtig grove ting, og jeg kan have det sjovt på nøjagtig samme spor, som jeg dagen før kørte på min XC cykel. Det synes jeg er et fedt spor, at der er mange valgmuligheder i dem, og man kan bruge tingene på nogle forskellige måder. Hvis der er en vision med alt det her med feriecenteret og mountainbike og sporene herude, så er det at give folk nogle gode naturoplevelser. Via teknikkurserne sørger for, at de har nogle sjove oplevelser, nogle gode oplevelser og nogle sikre oplevelser, når de er ude at køre. Vi gør rigtig meget for, at de forskellige brugergrupper kan have det godt sammen i den samme natur. Og som på det mere private plan, hvorfor egentlig ligge så mange kræfter i det her, hvorfor arbejde 7 dage om ugen for at gøre de her ting, det her med mountainbiken og med feriecenteret, og være samlet en hel familie omkring det her, det er en del af det her med at prøve at lave det gode liv. Det er sådan lidt fortærsket udtryk, men det er vigtigt for os. Så målsætningen er ikke at blive kæmpestor, og jeg hader egentlig, når man skriver rundt omkring, at det her det er Danmarks bedste, største, længste, alt muligt andet. Der er også nogle, der udtrykker det omkring det her. Jeg er faktisk bedøvende ligeglad, om man synes, det er Danmarks bedste spor, eller dårligste spor, eller mest ujævne spor, eller hvad det er. Hvis det giver en god oplevelse for en del, så er jeg sådan set tilfreds.